Hvad mon man er, før man bliver til? Et stjerneskud, et puslespil. En tanketorsk, en gulerod. Man må for fan have rådnet. Det skal være morsomt, ellers er det ikke sjovt. Det var et motto og en levevej, der fulgte den folkekære frontfigur i Shubidua, Michael Bundesen og resten af shubberne hele karrieren. Shubidua vil underholde, skabe hygge og favne livets storhed i det små. Her er ingen politiske paroler, ingen eksistentielle overvejelser, ingen kunstnerisk smerte, kun overskud af ironi, sproglig anarkisme, skøre sange, samtidssatire, hverdagsvisdom, veloplagte rimtosserier og glimt i øjet. Det er Shubidua, og tak for det. Velkommen til Taarbæk Dalsvej i Taarbæk nord for København. Michael Bundesen kom til verden den 12. maj 1949 og trådte sine lykkelige barndoms- og ungdomssko her i barndomshjemmet bag mig i nummer 3B. Musikken fik hurtigt fødder at gå på. I sommeren 1967 var han kortvarig medlem af folk-trioen Quarks, og han drømte om at blive Danmarks Elvis. Bundesen blev i 1971 studievært for Danmarks Radio og traf der Michael Hardinger. Det blev startskuddet til et langt og succesfuldt makkerskab, hvor kreativiteten og de sjove påfund blomstrede, og ikke mindst til dannelsen af Shubidua i 1973. Man kan læse hele Michael Bundesens og Shubiduas spændende historie i den fine selvbiografi Alting har en ende, der er fortalt til forfatter Kåre Sørensen. Heri opruller bunden, som man i folkemunde bekaldt, hele eventyret. Alt fra den første single, Fed Rock i 1973. Hvis du går og tænker på at spørge mig, hvad jeg skal lide, så er det ikke dig. Heller ikke Østers eller Lammesteg. Hvad du ikke kan foreslå at svare nej, for jeg kan kun lide rock. Ja, jeg kan kun lide rock. Og videre til de kommercielle salgssucceser, til koncerterne, til de store op- og nedture i bandet, udskiftningerne og det store comeback i 1992 med album nummer 13 og hittet Sexikane. Det er en reflekterende Bundesen, man møder i bogen. Han er ikke bange for at se tilbage, gøre status, forklare sine mange valg i livet, både de gode og de mindre gode valg. Bogen giver et ærligt indblik i Bundesens drivkraft og i Shubiduas univers. Det er sjovt at læse om Shubiduas og Gasolins rivalisering. Bundesen og Kim Larsen var ikke musikalske venner. I mange, mange år slukkede Bundesen og de andre bandmedlemmer fra radioen, hvis der blev spillet Gasolin eller Kim Larsen. Samtidig sørgede manageren altid for, at de to bands aldrig løb på hinanden ved festivaler eller større koncertarrangementer. På sine ældre dage begravede Bundesen dog stridsøksen og lyttede meget til Gasolin og Kim Larsen. Shubidua var aktive i næsten 40 år med Bundesen på vokal. Gruppen skrev omkring 250 sange og nåede at udgive hele 18 albums. Kun 11'eren i 1985 var uden Bundesens medvirken, hvor han havde en kort afstikker som programchef for den dengang nystartede Kanal 2. I alt har Shubidua solgt tæt på 6 millioner plader, kassettebånd og CD'er i Danmark. Det har ingen andre musikgruppe præsteret. Og Shubidua spillede langt over 1000 live-koncerter i sin tid. Jeg havde lejlighed til at møde Michael Bundesen adskillige gange på Langlandsfestivalen i 90'erne, hvor Shubidua var fast navn på plakaten lørdag aften.
Jeg arbejdede i mange år som radiovært på Festivalsradioen og senere som pressemedarbejder. Og hver gang jeg rendte på Bundesen, blev jeg altid mødt af en varm gensynshilsen, en sjov kommentar og et glimt i øjet. Bundesen havde altid overskud til at skabe en fest på og uden for scenen. Han var meget udadvendt og lige til, men også blev færdig om sit privatliv. Men der var heldigvis så meget andet sjovt at snakke om. Jeg husker en gang, hvor jeg officielt diskuterede med ham, hvad vi fra festivalen kunne gøre, når publikum kastede store mængder kiks på scenen under sangen Valen Valborg. Det tog Bundesen helt roligt. Vi er kampklar, som han grinte. Han elskede publikums interaktivitet. Jeg har således kun gode minder om Sukadura på Langelandsfestivalen. Og i 1994 havde jeg den store fornøjelse at interviewe et par veloplagte herrer, Michael Bundesen og Michael Hardinger, til Radio Langelandsfestivals Radio. Det lød sådan her. Goddag. Vi er småtræder. Vi har 2 minutter. Det står ja. I kontrakten. Okay, det står okay, sådan er det. Michael og Michael, hvordan føles det at stå derude på scenen og haft hele publikum i sin hånd? Det har I sådan prøvet før. Er det en god følelse? Hånd og hånd, men altså, det er jo 2 ting, der skal svinge sammen, ikke? Og hvis de klapper, og vi synger og spiller, så hvis det går op i en højere enhed, og det gjorde det jo sådan set i dag, så er vi jo glade, ikke? Da det her kun går ud i et lokalområde her, så vil jeg sige, jeg havde det pissegodt på scenen. Jeg kunne høre alt, og jeg havde en fornemmelse af, at vi morder os. Det er svært, når man står for så mange, fordi der er højt på scenen, ikke? Men jeg havde fornemmelse af, at vi morder os skide godt, og jeg havde fornemmelse af, at publikum er virkelig med. Jamen, så har I ligesom også fået noget for pengene, vil jeg sige. Jamen, det er også vigtigt, når man spiller, at man selv kan gå ud og bagefter sige, det var en god dag. I serverede alle hitsene. Små blå mænd, står på en alvetop, stærk tobak og There's a Dogs in My Garden, ikke også? Alle sammen fik vi. Ja. Kan det ikke være lidt trættende at spille de samme numre gang på gang? For det er jo de samme numre, I fyrer af. Det er det samme numre, folk vil have. Jo, og vi har også tænkt på, at næste år vil vi kun spille Hollies nummer og Beatles nummer og Rolling Stones nummer. Fordi der skal ske noget. Og så har vi lavet aftale med dem, og så spiller Paul McCartney vores nummer. Altså, det man kan sige om det, det er, at det er jo forskellige publikum fra gang til gang. Og hvis man blev træt af at spille de numre, jeg mener, så vil man jo nok holde op. Men nu har vi altså eksisteret i 20 år. Altså, Hardinger, ja. Vi har jo eksisteret i... Ja, vi har eksisteret i lang tid. I lang tid. Altså. Sammen, ikke? Men altså, man bliver ikke så træt, som man skulle tro. Der kan godt være nogen, der siger, ej, hvordan kan de holde ud og spille den røde tråd nu, ikke? Det er 15 år siden, de lavede den, ikke? Men altså, det kan man godt. Simpelthen, altså, Sleepless in Seattle, ikke? Den er blevet spillet inde i Palads 400 gange nu her, ikke? Og de er det kører stadig, det går godt. Han har ikke ændret én replik, altså. Så jeg synes, at det, sådan gør man bare. Sådan gør I bare, ja. Det er sgu i orden, men okay, det har udviklet sig lidt. Der bliver smidt kiks op, og der bliver smidt nogle fisk op til under Valborg. Det er sådan noget nyt, de er begyndt på. Er det fedt, når folk sådan giver noget respons tilbage? Ja, det er det da. Altså, det er jo det der samspil mellem publikum, som man altid efterlyser, ikke? Og det er da blevet vildere med årene, og det er da udmærket. Altså, de skal ikke smide hele kikset på. Altså, det er i orden, fordi musik er en åndelig føde, og nu sørger de også for, at vi får noget at spise. Og det synes jeg, så passer det fint. Så får vi både noget med hjem, men på den ene eller anden måde. Strandhøjsvej i Charlottenlund, og foran huset, der var Bundesens og hans families hjem i 38 gode og produktive år. Det var her, Shubidua-forsangeren og guitarist Michael Hardinger trak sig tilbage til kvisten øverst oppe og forfattede nye sange til den danske sangskat. Jeg har en hund med 4 poter, en på hver sit ben, og bagpå sidder halen fast. Alting har en ende,
For Michael Bundesen kom det tidligere end han og vi andre ønskede det. Den 19. maj 2011 blev han ramt af to blodpropper i sit hjem, som gjorde ham lam i venstre side. Og Bundesen var bundet til en kørestol. Det var inden for Shubidua. I årene, der gik, forsøgte Bundesen ihærdigt med genoptræning, og han drømte immer væk om at komme tilbage på scenen for Shubidua på en slags afskedsturné. Det lykkedes ikke. Shubidua spillede sin sidste koncert med Michael Bundesen på Roskilde Krammermarked den 30. april 2011, hvorfra disse foto stammer. Se solen stiger op over Birkegården, og mælkebien bomber silke. Mens præstens kone står på hænder for sin bror, og kløvermarken står i flor. I må sådan set godt synge med, hvis I har lyst. Storken er en dejlig flyver, koen har et dejlig lyver. Danmark er et dejligt land. Til Bundesens store glæde opnåede Shubidua at blive hyldet på scenen til Danish Music Award i november 2013, da gruppen modtog æresprisen. I 2015 og 2016 blev Bundesen igen hyldet fra scenen. Det skete, da Fredericia Teater opsatte Shubidua The Musical, og senere i Øster Gasværk i København, men ellers var det småt med rampelyset. Bundesen levede et stille liv med sin elskede hund Nelly i et mindre hus i Gentofte, og i de sidste leveår kastede han sig over kunsten og malede flittigt. Malerier, som i dag er ret populære. Michael Bundesen blev ramt af et kort kræftforløb og sov stille ind den 8. november 2020, 71 år gammel, og ligger begravet i Taarbæk, hvor det hele startede. Bundesen havde en drengedrøm om at blive Danmarks Elvis. Drømmen gik i opfyldelse. Bundesen var Elvis med den dybe, bløde, rockede stemme af det pureste guld. Alene rundt på gulvet, danser Askepot. Skønt håret krøller helt perfekt på både knold og tot. En tåre i smilehullet, som ingen andre ser. For hvem vil se på en, som ikke ler? Stakkels Askepot. Scenen og publikum blev livet salt, og Bundesen levede og åndede for at give publikum det, de kom efter. Underholdning og en glad oplevelse. Shubiduas store katalog af sange gjorde og gør stadigvæk en kæmpe forskel for folk i alle aldre. Musikken bringer glæde, fest og smil på læben, og er et pusterum i en mere og mere alvorlig, rodløs og politisk korrekt verden. Vi har brug for Shubiduas musik til at finde den danske humor og folkesjæl, til at finde os selv og smile lidt af det hele. Tak, Michael. Du blev så sandelig til noget. Og hvad mon der sker, når man skal bort, når livets skjorte bliver for kort? Hvor mon den er, den røde tråd? Man må for fan have været Okay.